tid, så tænker jeg, ej, det er jeg sgu ikke danse. Jeg gider sgu ikke danse mere. Det er overstået. Det var en gang. Men så kommer det pludselig, helt uventet, uden jeg har tænkt på det. En aften, hvor jeg har lyst til at danse, for eksempel. Så bliver jeg ved med det. Man er jo hinsides træthed. Man er dødtræt. Man kan ikke danse, hvis man skulle lytte til sin krops signaler. Det kan man ikke. Så kommer man ud over det der. Så kommer der en eller anden hemmelig ny energi. Der er jo 2-3 numre, der er noget værd sådan en aften. Marvin Gaye, James Brown, sådan noget. Dem kan man så høre. Dem kan man vente på, og så kan man høre dem mange gange. Så er det ligesom om, man løfter sig fra stolen. Rejser man sig op, danser man med en kvinde. Det vil sige, at man flytter sine fødder nogle få centimeter, lige millimeter. Mere er det jo ikke. Det er jo bare et greb. Og tæt, tæt, tæt. Det sagde min ven, tidligere præsident for Haiti, Michel Martelly, altid til sit publikum. Han var nemlig musiker, før han blev præsident. Nu er han tilbage ved at være musiker, og det er faktisk godt for Haiti og for ham selv. Men han sagde altid til sit publikum, nu skal I danse collé, collé. Det betyder klistre, klistre. Det siger jo alt om, hvordan det skal være. At man kan mærke kroppen. Så bliver man jo meget varm, når man står der i den situation, har et godt tag om sin kvinde. Et meget godt tag. Og hun har lagt armen om min nakke. Så er man godt sammen. Det er man altså. Så skal man ikke flytte sig ret meget. Det er jo hele hemmeligheden. Det er med det der næsten ikke bevæge sig. Det er jo skide godt. Det er så utroligt sanseligt. Og der glemmer man fuldstændig alt. Det er vidunderligt, synes jeg. I det bedste øjeblik glemmer man også sig selv. Jeg taler om sjældne øjeblikke. Der kan man føle, at man er i familie med det. At man meget vel forstår det der med, glide hen over kanterne i rytmerne. Man bliver fri som en fugl overfor taktslagene. Det er jo skønt.